splitte mine bremsejl. Sandal slæber jeg ved ikke hvad, Rolfeter. Hvor er den henne? Ja, han. Laver I, I to, hvad? Vi laver ikke noget. Jeg vidste ham bare for, nisserne de kom ind, og så nu tror han, det er muser, jeg ved ikke hvad. Ja, det kan godt være, du kalder det nisser, men ja, det er altså bare en mus med en rød hat. Dumme tøs. Dumme dreng selv. Hvad er det, Arne har set? Er det mus, eller er det nisser? Eller har Arne fået cookie-kabyssen?